rart, at vi ikke har fået set hinanden i et stykke tid. Ja, det er jo ærligt. Hej. Hej, velkommen til Emily. Tak. Vi vil bestille bord til to. Ja, værsgo. Tak. Er det første dag på arbejde, så? Altså, det var lidt hård, men jeg tror bare lige, jeg skal vende mig til det. Ja. Nå, det var snart op efter fag. Ja, det er det. Det er godt at høre. Ja, men jeg er også rigtig glad for det. Ja, det kan jeg godt forstå. Men ja. Det kunne jeg tænke. Jo, men måske kan man måske tage sammen? Ja, det er det altså. Tak, tak. Nå, var det ikke lige ferien til Indien? Det var virkelig, virkelig interessant. Det var, men jeg har virkelig savnet min kæreste. Nå, men hvad oplevede du så? Jamen, jeg oplevede rigtig meget. Det var virkelig mange sjove oplevelser også. Men altså, jeg skulle helt klart vende mig til maden, der startede med. Ja, det var meget stærkt. Mm. Ja. Men det var en fed tur og mange fede oplevelser. Der var jo ikke noget. Ja, jeg synes bare, jeg så det. Hvad har du så lavet i de her måneder, jeg har været med? Arbejde. Det har bare været travlt på arbejde. Ja, der har været så meget blot på, og jeg synes helt sådan, der er et eller andet. Nej, det har jeg egentlig ikke kigget på, men har du besluttet? Nej, ikke helt. Okay, det er jo, så vil jeg have tilbage i det. Ja, tak. Hvad er det så for noget? Hvad kunne du tænke dig? Jeg ved det faktisk ikke helt endnu. Jeg sidder til over den der svinekotlet. Ved du, hvad man skal få se? Hvad sker der? Jeg bliver simpelthen nødt til at gå på toilettet. Okay, ja. Så bestiller jeg lige for os. Så. Ja, det er fint. Simpelthen ikke mere. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Altså, jeg... Det er min bedste veninde, altså. Og det er din kæreste. Jeg bliver simpelthen nødt til at fortælle dig noget.